Men han säger också att du dömde inte vara forsvarsrör. Passar det? Det helt han sa at. Nej, men altså Anders har jo et komisk talent, ikke? Og han siger så mange ting. Altså jeg holder meget af mit job. Altså jeg skal jo ikke lægge skjul på andet end at da jeg blev det, der var det jo ikke noget jeg havde planlagt efter at blive. Der opstod den situation, fordi min forgænger fik et andet job. Og selvom jeg har været i toppolitik i mange år, så er der forskel på at være nummer 2 og nummer 1. Og jeg har sikkert også været mærket af, at jeg fik det her job nogenlunde på samme tid, som at Danmark blev ramt af en økonomisk tsunami. Så det har der været lidt hårdt. Men jeg er ovenpå. Jeg synes, det er spændende og udfordrende job. Jeg kan rigtig godt lide det, og jeg synes, at det er en position, hvor man kan gøre en forskel. Vi skal slås lidt mere for det i Danmark, skal man også på Færøerne, end man skulle for 5-10 år siden. Og det har jeg lyst til. Altså, jeg trives vældig godt i det her job. Jeg giver det ikke frivilligt fra mig, men altså, det er jo danskerne, der bestemmer det. Plus jo i øvrigt 2 færøske folketingsmedlemmer. Men vi får kanskje alle unge en aktuell sak som fyller nek ved Færøyene. Det kreppan til Eikbanka, som også reagerer en dal til Danmark, en bank i Danmark. Når fikk du, så du minister for Færøyene, når fikk du at vite om det? Altså, jeg fik jo den information ved at tro, samtidig som at politikerne på Færøerne også har fået den viden. Og det er jo en alvorlig situation. Det, der jo er meget, meget vigtigt at sige, det er, at der er jo ikke nogen indskyder, der skal frygte noget. Heldigvis er det jo sådan, at vi har lavet med den første bankpakke, som jeg selv forhandlede, der var finansminister, en indskydergaranti, der betyder, at alt er garanteret. Uanset hvor meget indestående man har, så er det garanteret frem til jo som udgangspunkt den 1. oktober 2010. Og det vi aftalte dengang, også efter en god dialog mellem mig og Kai Leo, lagmanden, det var, at det gælder også på Færøerne.